Du lytter til Lokalradio i Jylland med Lulu Hansen. Og mig. Ja, og det er på 103,8. Megahertz. I dag er en dejlig dag, hvor vi blandt andet har premiere, verdenspremiere, kan man sige, på vores op- og ned-quiz. Op- og ned. Og op- og ned-quizzen, det er den quiz, hvor jeg tænker på et tal, kære lytter, som du skal gætte. Men inden da starter vi simpelthen programmet med en breaking news. Aktivister har været på spil og lukket mellem 2.000 og 3.000 mink ud. Jagtforeningen opfordrer til at skyde på alt, hvad der bevæger sig. Mink? Hvad siger du? Mink? Mink? Det er mink, de skal skyde. Ja, det giver da sig selv, Marianne. Og vi har en kort udtalelse fra Flemming Betjent. Men sådan en bitte mink der, den ser en lækker frokost på to ben. Så går den lige efter struben. Så pas godt på derude, de vrimler rundt overalt. Ja, sikke noget. Sådan skal det gøres. Hvad foregår her, Knudsen? Jeg kører noget over. Du kører noget over? Mm. Jeg er sådan en bedre fyr her. Har du været i kambolage med ham? Ja. Skal du have den med hjem til symaskinen? Nej. Du kan se en bedre frakke af dem. Nej, jeg skal være i dig. Jeg hørte, det skulle være noget lun, sagde jeg. Nej, jeg må give en til Connie. Ja, det er ikke op med dig, dog. Så må vi hellere lige få dig til at puste lidt i den her fætter. Ja, nej, det er ikke nogen akvavit. Nu skal du se her. Så puster du i den hvide her. Pus, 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 pus. Ja, det er fint. 2,6, Knudsen. 2,6? Det skulle være kort. Tror du også, du griner af det, når jeg klipper dit kørekort ned på stationen? Nej, bliver du bare siddende inden? Ja, det kunne være kønt, hva'? Men sådan en bedre maskine her, den skulle fortælle, hvem der må køre, og hvem der ikke må køre. Ej, ej, sluk du bare igen, Knud. Ja, sluk du bare. Hvad gør vi, Flemming? Ja, hvad gør vi? Kan du komme hjem? Nej, jeg kan sgu ikke have sådan en spritter med i min bil. Nej, ved du hvad, har du ikke nogen elever, der mangler nogle køretimer? Hvad? Er du med? Det er Torben. Torben, kan du ikke ringe til ham og sige, at du har fået et afbud? Ja, så kan han jo komme og køre dig hjem, jo. Skal vi gøre sådan? Jo. Ja, Knudsen, har du noget køresnoller, jeg lige kan få med? Jeg tror, der er noget gammel snøsel en her. Skal jeg lige nappe dem med? Men læg du dernede og få en bedre lur, ikke? Jo. Lad os så se at få ringet til Torben. Og vi har vores første lytter igennem til vores op- og ned-quiz. Hvilke tal tænker jeg på? Det er Knudsen. Jeg har en køretime til Torben. Er du Torben? Nej, du er med i op- og ned-quiz på Lokalradio Jylland. Og hvilke tal tænker jeg på? Jeg skal hjem. Vores hold er ude ved vej. Nå, det er jo, hvad der kan ske. Vi holder linjen åben, og alle kan ringe ind. Ind, så er det ind i time. Hans, har du 2 minutter lige? Ja, kom indenfor. Noget løjeligt med alle de katte ude i skolegården. Det er da mink. Men hvad har du på hjertet, Jon? Jeg har lige haft klassens team med 7. B, jo. Men hvad laver I for tiden? Vi tegner. Ja. Nej, men så Niki og Patrick, de begyndte jo at lege numselej, jo. Ja, det er også spændende i den alder, når kroppen den sådan udvikler sig. Det var nu mest Mona, det gik ud over. Hvad gik ud over? De stak et penalhus op i hende. Op i Mona? Ja. Jamen, men greb du ikke ind der? Jo, men jeg lå lige og lejede bjørnen sove. Det er ikke helt lige efter reglementet. Det er også derfor, jeg gerne ville hjælpe Mona, jo. Ja, det er da klart. Lige at trække det penalhus ud igen. Ja, ja. Så går døren op. Hvem var det? Mortens mor. Mortens mor? Ja. Står der med kage.
Hun er jo med i Indre Mission. Hun vil gå til Søndergaard med det. Til Søndergaard? Puh. Den må være. Hans, har du ikke mulighed for at lige tage en snak med hende? Jamen, hun er jo ret tæt med Søndergaard. Vi har jo den der video fra Bornholmer-turen. Ja. Hvor Morten drikker sig fuld og bespotter Jesus. Ja, det griber om sig med alkoholen på de ture der. Ja, det gør det. Men kunne du ikke sige til Mortens mor, at den video nede skulle vises ned i missionshuset? Ja, det kunne man selvfølgelig gøre. Kan vi gøre sådan, Hans? Det kigger jeg lige på. Tak for det, Hans. Ja, vi må jo hjælpe hinanden. Ja, så kan du jo bare kigge om i aften. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg lægger en bøf på. Hallo. Hallo. Jeg tager en flaske vin med. Skolerekord. Velbekomme, Lars. Sådan bygger man fandme hotdog, Ole. Ja, det ser da lækkert ud. Bruger du stærk sennep til din hotdog? Ja. Lars, smider du glas ud i skraldespanden? Ja. Jamen, det skal da sorteres om ved containeren. Det skulle jeg kun i København, de gør det. Gør vi det herovre? Nu brænder vi det bare. Men kan glas overhovedet brænde? Ja, man tror du ellers, de får form? Puster det bare op? Ja. Nej, fandme god hotdog, det her. Skolerekord. Vil du prøve, Lars? Ja. Hvad er det, du gør? Skolerekord. Og smide halskraven i skraldespanden? Ja. Du bruger det aldrig. Jamen, den er da del af standardudstyret. Uha, nej. Du skal smide 85% af standardudstyret i ambulance ud. Du skal bruge plaster og gas og så morfin. Så du skal lappe hele landet sammen. Ja. Det er netter, Lars. Må jeg køre i dag? Ah, så prøv selv at gå med. Nej. Så har du svar. Hey. Stop det ringeri. Ja, den blev da lidt højere, Axel. Stop! Hvad går du og pusler med? Du skal ikke tale til mig, dit fede rottefjes. Nej. Jeg kender godt. Nogle gange har man bare lyst til lidt fred og ro. Hold da op, sikke blæsvejr. Det er næsten ligesom Vesterhavet. Og hvad så med den klamme kælling, der sidder derovre? Skal hun bare sidde og pille i de planter? Ja, hun er ikke til at hive væk fra de blomster der, Axel. Hun ligner fandme noget, der blev trukket ud af en syg høn. Ja, det gør hun. Axel, ved du hvad? Hele hendes familie ser sådan ud. Hendes mor er endnu værre. Men hun er jo sød nok, Axel. Og hun er god mod dyr. Og... dyr! Jeg hader alle dyr. Og specielt alle de her forpullede pismink. De er jo alt inde i min have. Dem har vi slet ikke nogen af herovre. De skider overalt herinde. Laver de pølser ind i din have? Ja! Det må være dit gode hjerte, de ikke kan stå for, Axel. Slump fandme ihjel! Og så smider jeg over til dig. Nå. Jamen, den ser da fin ud, Axel. Men det kan da være, at vi kan bruge den til at lave en pels af. Det vil jeg da gerne prøve. Ja. Axel, find du bare nogle flere af dem og kast dem her over. Ja. Så tager jeg din fladstang derovre, og så fælder jeg lortet. Og så propper jeg den op i røven på din dame. Op i røven, ud af røven, op i røven, ud af røven. Så der kommer flag ud af ørerne på hende. Flag, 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 flag. Nej, Axel, det gør du ikke. For der er jo en, der snart har fødselsdag, Axel. Så skal vi jo lige kunne hive et lille flag op til dig. Jo. Vil du ikke med ind og have et stykke kringle, Axel? Kringle? Har du lyst til det? Så kom med ind. Skal vi ikke spise lidt kringle? Jo, det skal jeg.
skal vi da. Ja, tag nu den. Kom, Axel. Axel, hvad ønsker du dig egentlig i fødselsdagsgave? Flis. Flis? Flis, trøje. Op og ned, hvilket tal tænker jeg på? Det er spænding, Henning, mellem nummer 107. Ja, hej Henning. Kan du nå at sende Nielsen? Nej, det bruger vi ikke. Axel, hvornår frem i herblæser igen, og så her skal bruge den. Nu går du opad. Kom nu. Ja, ja. Han kommer, så tænkte jeg, om vi ikke kunne stå ude i haven og skyde lidt med hans nye luftgevær. Luftgevær? Ja. Det var fandme da kedeligt. Du vil da tage min pumpgun ind under sengen. Det er meget sjovere. Jamen, den må jeg jo ikke bruge. Nej, det ved jeg sgu da godt. Men du gør sgu da alligevel. Tror du ikke, jeg har lavet din alder? Jo. Du er sgu da fars dreng. Du skal sgu da gøre noget crazy. Ikke? Nu tager du den pumpgun, og så løber du ned i byen og plukker alle de mink, der render rundt dernede. Men er det ikke ulovligt? Det skulle være så meget, da. Så når Flemming Jen han kommer, så tager du bare og kyler hele lortet ned i jorden. Så finder han det aldrig. Mm-hmm. Det ved jeg. Og hvis du tilfældigvis møder mor... Ja. Så spørger han, hvordan fanden du har fået det lys hår. Okay. Ikke at jeg skulle godt at vide. Står du i snot? Nej. Så kom der afsted. Gå ud og pluk. Ja. Der ligger patronen inde på mit natbord. Hey. Ja. Hyg dig. Et luftgevær. Det var godt nok et vildt styrt, hva'? Den motorcyklen der var krøllet helt sammen. Jeg skulle se det, der er værd. Jeg følte også der, da jeg kom hen til ham, at... Der kunne jeg godt have brugt halskraven. Hans hoved slaskede fra side til side. Han var færdig, da vi kom ud, Ole. Nej, han lå der og vrikkede med benene der, da jeg først var henne ved ham. Det er bare refleks, Ole. Reflekser? Ja, ligesom når du hugger hovedet af en høn. Løber han så ikke over rundt? Jo. Jo. Fanden, det kan du sgu da ikke læse dig til i de åndssvage bøger, der. Det er erfaring. Ja. Nå, skal vi gå ind og se, om der er flere lune pølser? Ja, det var måske meget godt at få lidt i maven. Du kan få en krasser. En krasser? Ja, og vi sidder jo her og venter spændt på, at vores første lytter i den nye op- og ned-quiz skal ringe ind. Håber, vi når det her på falderæbet. Vi når nok ikke at få en lytter igennem. Hvilket tal tænker jeg på? 25. Okay, fint nok, Henning. Så er det op. 26. Op. 27. Op. 28. Op. 40. Op. 50. Op. 300. Ej, så er det ned. 100. Ned. 90. Det er ned. 50. Op. 62. Op. 63. Op. 64. Op. 65. Op. 66. Op. 67. Ja, Henning, det var nummer 67. Mange tak, fordi du deltog. Farvel. Ja, så vil jeg lige sende. Så nåede vi alligevel at få taget hul på vores op- og ned-quiz. Og jeg tror bare, der er tilbage at sige tak for i aften. Det har været en dejlig dag. Hans, skal vi lige nappe et afsnit mere? Det var da en fin idé. Så knapper jeg en vin op. Du lytter til Lokalradio Jylland, og i dag skulle vi have Lulus følehjørne, et hjørne, hvor du kan ringe ind og tale om følelser.
Men Lulu er desværre gået hen og blevet syg, så vi tager et stykke musik. Nej, Anne. Jeg kan godt alligevel. Hvad? Du må ikke aflyse. Sæt mig på. Vi tager lige et stykke musik, og så vender vi lige tilbage. Hvorfor går du ikke bare ind og lægger dig? Folk, de regner med mig derude. Det er Andy, han aflyser heller ikke på grund af lidt sygdom. Nej. Eller en forhørte med hans for. Okay. Jeg har lavet en fin speak. Ja. Vi skal nu have Lulus følehjørne, hvor man kan ringe ind og snakke om de svære følelser. Ej, de skal bare ringe ind. De skal ikke tænke på, at jeg er syg. Skal du have en feberstang? Åh, ja. Du skal tage den ud, når den bipper. Endelig et betalt job. Og så er det bare slut med at spille gratis for nu af det, men det kan jeg godt sige dig. Det er helt vildt. Hej, Anne. Hej, Freddy. Hej. Ej, var det dejligt, at I ville komme og hjælpe jer i dag. Det er virkelig en stor hjælp. Det gør vi gerne. Ja, så uden at få løn. Hvad for noget? Ja, det er jo velgørenhed. Ja. Arrangement, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Ja, ja. Ja, Big Fat Snack laver jo også velgørenhed, så ja. Det gør vi gerne. Dejligt. Men jeg har jo taget en sang med, som jeg har glædet mig sådan helt vildt meget til at spille i dag. Ja. Som, det var en, jeg skrev til min mor, da hun døde i foråret. Så. Sød. Ja, jeg håber, der kommer mange. Dejligt. Ja. Sød altså. Ja. Ja. Men det er dig, der er Jimmy, ikke? Jimmy. Ja, det er dig med de der magiske fingre, ikke? Der skulle være noget mad til os backstage-folk. Ja, så der er noget kaffe og noget værk dernede, så det tager I bare, ikke? Super, Anne. Men så kommer jeg lige om lidt. Det er dejligt. Skal vi ikke se det? Jo. Jo, det er godt. Super. Var hun dejlig. 10 kroner. Det var da godt nok dyrt. Kan jeg låne 10'er? Det må du gerne. Tak. Jeg skal bare have en kop kaffe. Er du spændt? Nej. Ja, her har vi så kostymet, så jeg tror, det passer dig perfekt. Men vi skal jo bare spille musik. Jamen, det kan I også sagtens bare, I har kostymet her på. Så hvis du bare vil klæde om derovre i bag gardinet, så... Jamen, det vil jeg da gerne. Dejligt, ja. Og så skal du bare lige sørge for at sætte din egen grænse over for ungerne, ikke? Ja, ja. Ja, det er godt. Jo, det gør jeg. Ja, dejligt. Har du en kæreste? Jeg tænker bare, at der må være mange piger, som er interesseret i sådan en fyr som dig. Det er der også. Prøv lige at komme. Der er noget, jeg gerne lige vil vise dig. Nå, det er længe siden, vi har set noget til jer. Ja, vi har bare haft lidt ferie. Nå, det lyder da spændende. Har I været ude at rejse? Vi har bare været hjemme. Ja, det er også meget dejligt en gang imellem. Forordnet lidt i haven. Michael, drik nu lidt kaffe, så lader vi det bare blive ved det, ikke? Hvorfor det? Du får det til at lyde, som om der er en, der har haft en depression. Er der mere kaffe? Ja. 43. Nej, 43. Hvorfor er der ikke nogen, der har ringet ind? Det ved jeg ikke. Så må jeg jo starte, selvom jeg er syg. Ja. Jeg synes da, hvis jeg skal lægge ud med at snakke om mine følelser, kan det godt være svært nogle gange at give så meget til hverdag. Så oplever man for så lidt igen. Gunnar, vi ved godt, du har en depression derude. Hvorfor er du ikke bare ærlig, og så siger det lige ud, så vi ikke skal rende og gætte? Og Henning,
du ringer ind, og du laver aldrig det, som vi har planlagt. Og Claus! Ja, Claus. Du har altid vidst, at jeg har haft et godt øje til dig. Og alligevel så ligger du og knaller med min søster ved siden af med de papirstønde vægge. Synes jeg ærligt talt ikke, du kan være det bekendt? Ja, vi tager et stykke musik, og det kom her. Lulu, skulle du ikke sige? Og har du ikke en Panodil? No. Stort, jamen han flækkede min kone i sidste uge. Det måtte jo komme. Ja, vi har jo gået og snakket lidt om, at vores sexliv var gået lidt i stå. Mm. Så ville jeg jo lave sådan en romantisk middag der med lys og rødvin. Så havde jeg puttet lidt sovemiddel i hendes tartelet. Og så bandt jeg hende til sengen der og bad Stort hjem ned fra værkstedet om at lige komme op og give hende en ordentlig omgang. Mm. Og man må sige, at han lever op til sit navn. Hun var helt flosset op der, da han var færdig med hende. Og nu ved jeg altså ikke, hun har gået en uge uden at ville tale til mig. Jeg tror, der er noget, der nager. Jeg ved ikke, skal man simpelthen give hende en undskyldning? Hvad synes du, Ivan? Jeg elsker fandme tarteletter med høns i asparges. Ja. Ja, det er et godt koncept. Det må man sige. Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen her til Jyllands Bibliotek. Er I glade? Ja! Yeah. Er I glade? Ja! Yeah. Sådan. Fordi jeg har nemlig taget et stykke musik med. Det er et nummer, jeg har skrevet til min mor, som døde sidste forår. Det er et nummer, der hedder "Der er så meget, jeg ikke fik sagt". Hvis du lytter med for himlen, hvor du er, så lover at du står og venter, når jeg kommer der. Jeg husker tydeligt. Hop! Jeg husker. Hop! Hey børn, I skal sidde ned. I skal nu sætte jer ned. Børn. Jimmy? Jimmy, hvad sker der med de her børn? Hans? Ja. Har du 2 minutter lige? Ja, kom indenfor da. Hvad siger du, min ven? Jeg har lige haft seksualundervisning der med 7. B. Nå, jamen det lyder da spændende. Hvad ja. Laver I for tiden? Jamen jeg vil jo lære dem at sætte kondom rigtigt på. Meget fornuftigt. Nu om dagen. Mm. Alt det gruppesex og simuleret voldtægt, de skal have lært. Mm. Men så var den der gipspenis, der vi plejer at bruge. Ja. I dag er væk. Jamen, den tror jeg faktisk, jeg lige har stående herovre. Nå, nej, Hans. Husker Hans. Det var bare fordi, at jeg tænkte, at jamen, der kunne da ikke ske noget ved at demonstrere den på mig selv. På din egen reagerede penis? Jamen, men så har de jo lært det på den hårde måde. Ja, det har de jo nok. Men så var det jo Patrick, han tog et billede af det på mobilen. Nå, ja, så står du der og stritter. Så nu vil han have 12 i års karakter. Ja, ellers så går han til Søndergaard med det. Til Søndergaard? Ja. Den må være... Hans, er det ikke noget med, at du har mulighed for lige at gå ind og ændre de karakterer i systemet der? Nej, det er faktisk kun Søndergaard, der kan det. Ja, men hvad nu, hvis jeg siger, at jeg har opsnappet Søndergaards kode? Søndergaards kode? Ja. Kunne du så ikke gå ind og ændre de karakterer der, Hans? Jamen, det kigger jeg lige på. Tak for det, Hans. Det var så lidt. Og Hans, så kan du bare kigge om i aften. Hvis I... Hallo. Ja, så tager jeg en flaske vin med. Ja.
Her, mand. Jeg har lavet citronformage. Vil du smage? Mangler den noget? Mange citron. Vi spiser klokken 6. Jimmy, hvor har du været? Hørte du ikke, jeg kaldte på dig? Jeg kunne ikke høre noget. Hej, Anne. Hej. Anne, der er noget, jeg gerne vil spørge dig om. Noget, jeg har tænkt over i lang tid. Ja. Kunne du tænke dig at tage med mig ud til håndbold på lørdag? Hvad? Kunne du tænke dig at tage med mig ud til håndbold på lørdag? Nej, jeg kan ikke på lørdag. Hvad med weekenden efter? Jeg tror heller ikke, jeg kan. Hvad så ugen efter? Altså, hvor er børnene henne? Hvad? De løbte den vej. Simpelthen for helvede da! Det er dit ansvar, ikke? Skal jeg hen? Lige meget. Du virker ked af det. Det er jeg også. Skal vi gå? Jeg gider ikke være her mere. Værsgo. Jeg føler mig helt lettet. Det var rart med den Panodil. Skal vi ikke lave følgehjørnet? Vi har jo lavet følgehjørnet. Hvad mener du? Du har da sagt en masse. Men du snakker bare lidt med dig selv. Nå. Jamen, det var da fint. Ja. Og jeg kiggede godt nok. Det gik rigtig fint. Det var dejligt, man endelig kunne mærke dig. Jeg føler mig helt sexet. Kan vi ikke høre musik? Jo. Nå, der er en, der vil snakke om følelser alligevel. Spænding ind imellem nummer 107. 25. Farvel og tak. Nu skal vi høre sexet musik. Sæt noget lidt lækkert på. Sikke en dag. Marianne, jeg lægger mig lige lidt. Kan du ikke bare runde af? Jo. Det var alt fra Lulus følgehjørne for i dag. Vi er tilbage i morgen samme tid, samme sted på 103,8. Megahertz. Marianne. Hmm? Jeg er glad for, at jeg har dig. I lige måde. Skål. To deny that it's there, that we once cared. Hvad fanden er det? Han er en krav. But it seems strange to find out.